Hej, velkommen til dagens udsendelse. I dag der vil vi kigge en lille bit smule på, hvordan du kan slette en side eller et blogindlæg i din WordPress-blog eller dit WordPress-site, uden at det går ud over din SEO-ranking. Velkommen til The Morning Show. Business og Marketing Hacks Tutorials. Din vært er Jakob Blæsbjerg. Og husk at klikke på abonner, så vil du altid få de nyeste shows fra The Morning Show. Business og Marketing Hacks uden filter. Hej, velkommen tilbage. Mit navn det er Jakob Blæsbjerg. Er du ny her på kanalen, og kunne du godt tænke dig at få nogle flere business og marketing hacks, så klik lige på abonner hernede under. Super, tak skal du have. Godt, lad os prøve at kigge lidt på, hvad det er, vi skal have gang i her i dag. Det er jo sådan, at når man sidder med sit WordPress-site, eller man sidder med sin blog, nogle gange så er der måske nogle sider, man har lyst til at slette af den ene eller den anden grund. Det kan godt være en lille bitte smule, kan man sige, farligt for, for den SEO-ranking, du i virkeligheden har fået. Det, som det jo handler om, det er, at vi ikke kommer til at få trafik ind på en side, som er slettet, altså en side, der ikke findes mere. Gør man det, kan der ske to ting. Det ene er selvfølgelig, at brugeren bliver ret træt af det. De har klikket på et link et eller andet sted, måske fra en anden blog, måske fundet dig via en organisk søgning på Google, eller andre steder, Facebook-link, hvad ved jeg. Og der er ikke noget mere irriterende at komme ind på sådan en 404-side, siden findes ikke, og det duer overhovedet ikke for brugeren. Kigger vi på det ud fra Googles synsvinkel, så er det nærmest en katastrofe. Jeg vil her lige kort vise dig, hvordan du nemt og hurtigt kan installere et plugin på dit site, der forhindrer det her i at ske. Lad os gå ind til computeren. Velkommen hen på computeren her. Det, som vi jo her skal kigge lidt på, det er, hvordan vi kan slette en side eller et indlæg på vores WordPress-site, uden at tage ranking på tingene. Der findes en række moduler, eller plugins, som de jo hedder, til WordPress, som kan gøre det her meget nemt for dig, hvor du kan være sikker på, at du ikke kommer til at begå de her fejl fremadrettet. Jeg ynder at bruge et modul, der hedder Redirection. Bruger man et modul, der hedder Yoast, og tilføjer man den, der hedder Pro-udgaven, altså den betalte udgave af Yoast, jamen så foreslår den rent faktisk at få redirectet de her sider, hvis man vælger at slette dem, eller de her indlæg, hvis man vælger at slette dem, på en sådan måde, at man aldrig glemmer det. Så et lille tip til det er, at hvis man gerne vil være sikker på, kan man sige, at forhindre den her situation i at opstå, jamen så kan man faktisk gøre det, at man går ind og køber premium-versionen af produktet her, som der hedder Yoast. Man kan vælge at sige, skal jeg bruge det, skal jeg ikke bruge det. Jeg synes måske, at man godt kan undvære det, havde jeg nær sagt, hvis man er fri for de her previews, hvis man kan klare sig uden. Hvis man, det her med lynhurtige forslag til interne links, super fed funktion også. Men det er mest den her døde links, vi skal kigge på i dag, altså viderestilling af links, når man sletter en side. Lad os prøve at kigge lidt på det. Der findes nogle moduler her, eller nogle plugins her, som er ganske gratis. Lad os gå over og kigge på det. Vi skal have tilføjet et nyt plugin. I WordPress er der jo masser af muligheder for at downloade det ene og det andet plugins, og der er jo stort set plugin til alting. Min favorit, når det kommer til Redirect, den hedder sjovt nok Redirection. Kigger man så på det her, så har den altså over 1 million installeringer og 498 evalueringer. Den er så blevet opdateret for 3 år siden. Jeg vil sige, at de er rigtig dygtige til at opdatere pluginet her. Det er vigtigt, at når du vælger et plugin generelt på WordPress, at du ligesom er sikker på, at det bliver opdateret. Lad os prøve for sjov at kigge lidt hernede af, om der skal være noget her, som er meget, meget længe siden det er blevet opdateret. Altså man kan i hvert fald sige her, at det er opdateret for 3 uger siden her, 4 måneder, 3 måneder, en uge siden, 2 dage siden. Ja, der skal sikkert nok være noget hernede af, som er ældre. 4 måneder siden. Man kan egentlig sige, hvis man sådan bevæger sig ud over noget, hvor man begynder at sige 8 måneder, så begynder man virkelig at tænke, okay, nu begynder det at blive lang tid. Så vil jeg ikke vælge at bruge det. Sørg for at vælge et modul, eller plugin, som er rimelig opdateret. Det man gør her, da man trykker på installere nu, og så vil pluginet her jo blive installeret på din WordPress-installation. Nu er det installeret, og det man mangler at gøre nu, det er sådan set bare at aktivere. Det kan man vælge at gøre herindfra. Jeg ynder at gøre det herfra hver gang. Et lille sidetip, det er, husk nu at tage en backup af det, inden du vælger at installere de her ting.
Man kan nu se her, at vi sådan set er klar, og modulet sådan set også er sat ready. Man kan gå ind under settings her, og ligesom konstatere, at den måde, de virker på, er, at man har en source, altså den, man sletter, og hvor den skal redirectes hen til. Den måde, som modulet her fungerer på, er jo, at nu har vi jo så her, eller pluginet her fungerer på, det er jo, at nu har vi lavet nogle indlæg herover. Nu forestiller jeg mig så her, at vi har et plugin, som jo, eller en side her, som jo så skal slettes. Det, som man så skal have gjort her, det er jo, at man... Nu åbner jeg simpelthen mit indlæg her, og så trykker jeg lige på, at jeg vil godt se, hvordan det ser ud. Den her er oprettet til lejligheden, så det skal i virkeligheden bare slettes. Der er jo ingenting her. Det er jo blot en tom side. Man kunne godt forestille sig, at man havde et indlæg eller en side, man ønsker at slette. Det, man så gør her, det er jo egentlig relativt simpelt. Det er, at man lige kopierer den her URL. Så kan det være, at man siger, at man har lavet et andet. Det kunne for eksempel være det at få flere tilmeldinger til sit nyhedsbrev. Det kunne være, at det, man har her, det er noget emneværk, der hænger sammen med det nye, man får lavet, og man ønsker at flytte trafikken over til den her side. Så det, man gør, det er egentlig relativt enkelt. Man trykker her på vis. Sådan der. Så nu har vi jo vores den, der skal slettes liggende herover, og så har vi den anden her, vores rigtige blogindlæg, som vi så faktisk ønsker at få vores trafik redirectet hen til, i stedet for bare at sende dem ud i ingenting. Så det jeg gør, da jeg kopierer ganske enkelt URL'en, så siger jeg hernede, der har vi under værktøjer, der gemmer redirector også. Det plejer den at gøre, den ligger der, redirection, sådan der. Her der har vi den jo så, jamen jeg indsætter min source i... vi skal selvfølgelig lige have kørt den her igennem. Sådan der. Og så er det meget godt, de her ting, som den ligesom siger, at man kan. Det er meget fedt, at den monitorerer de her ting. Det synes jeg bare, vi kører på med. Sådan der. Så er den faktisk gjort klar. Godt. Så skal vi have vores slettet ind, eller lig her. Vi tager den URL, den hjemmesideadresse, vi skal have den flyttet over til, der. Og så siger man her, exact match all parameters in any order. Og det er jo et eller andet sted meget fornuftigt, fordi vi ønsker den her redirection. Så kan man sige, er det en redirection eller en modified page? Jeg har her en redirection, for den bliver faktisk slettet. Man kan også gå ind og sige, at den er modificeret, og det har lidt noget at gøre med, hvordan man vælger at gøre de her ting. Vi tager en modificeret, og jeg trykker på at redirect. Og så vil det så være sådan nu, hvor jeg går op her og forestiller mig, at jeg finder siden via Google, eller et Facebook-link, eller Twitter-link, eller Pinterest, eller hvor man har valgt Twitter, hvor man har valgt at dele det henne. Hvis jeg nu kalder den her URL igen, det kan man gøre sådan her, jamen så kan I se, at jeg bliver stillet direkte over til den side, som jeg har valgt at køre min redirect på. Det her redirect fungerer jo faktisk med alting. Så hvis du sidder med en WooCommerce shop, hvor du også indimellem får nogle produkter, som du skal have slettet, jamen så er det også en mulighed at gøre det på den her måde. Det er egentlig relativt enkelt. Lad os prøve at tage et eksempel her på en webshop, hvor man har et problem med et produkt, som man gerne vil have skiftet op. Det var ikke den der webshop, vi skal ind på. Vi skal ind på den anden her. Skal I se her. Sådan der. Sokkepostens redirect. Her er der nemlig masser eksempler, som man kan tage fat i. Det er jo sådan, når man driver en webshop, at man simpelthen har nogle produkter, man ind imellem ganske enkelt bare får udsolgt af, eller man ønsker at få dem skiftet af den ene eller anden årsag. Redirection ligger herinde, og der kan I se her, at der ligger jo en god bunke af dem. Her der har vi så et produkt, som er løbet tør, altså en 301, hvor vi sætter folk videre. Det egentlig handler om, det er, at man havde et produkt her, som var Emanuel, der hed noget med JBS herrestrøm med masser af farver og striber. Den er udløbet, så nu i stedet for, så bliver den jo smidt over på JBS landingpagen, og det giver jo god mening. Hvis jeg har været ude og lede efter nogle JBS-strømper, den vare, som jeg har fundet på et webshop, er ganske enkelt udsolgt, findes ikke mere. Ved mindre man selvfølgelig har noget, der ligner meget, så kan man lige erstatte billedet og lidt beskrivelse på den, og ligesom holde kan man sige, trafikken på den samme URL.
Her har jeg så valgt at gøre det, at jeg faktisk har flyttet trafikken fra JBS-produktet, der er udløbet, til JBS-landingpagen. Det er en god måde at gøre det på, og man er rimelig sikker på, at man ikke løber ind i en 404-fejl, som hverken Google eller brugere synes er særlig fede. Gå ud og find det her modul. Jeg skal selvfølgelig nok lige lægge et link ned i beskrivelsen her under på dagens udsendelse, så du nemt og enkelt kan finde den her redirection, som det jo hedder, og sætte den op, som det er vist her i videoen. Tilbage er der sådan set bare at sige, få det gjort. Det er simpelthen for dumt ikke at få viderestillet, hvis man lægger en side ned på sin blog, eller man lægger et produkt ned, fordi man ganske enkelt løber tør i sin WooCommerce. God arbejdsløst og få redirect op at køre. Det er for dumt. Du mister både kunder, trafik og SEO-ranking. God fornøjelse.